Klaas, du bliver nødt til at hjælpe os videre herfra. Sige tusind tak, fordi vi er blevet inviteret igen. Tusind tak. Vi kommer gerne. Altid for os. Og så vil jeg gerne lige have lov at bede alle jer om at hjælpe mig med lige at sige tak. Giv en kæmpe hånd til det her alt for fede band, jeg har lov at spille med i mig.
Hansen. Helt ærligt, så er det på keyboards og kor, Søren Rømme. Jeg kunne ikke drømme om, jeg kunne ikke drømme om at lyve for min dag. Ja, den er god nok. Det er på keyboards og kor, Paul Reimann. Sad rundt om i byen og sms'ede til hinanden, sagde, rigtig, han kommer, rigtig, er det god nok, er det ham, er det virkelig ham? Det er det, mine damer og herrer, på guitar-kor, Emil Falk! Demokratisk vis besluttet, at vi er imod fake news, mine damer og herrer. Vi løber ikke med løse rygter. Den er god nok. På bas er det Christian Douglas Danstrøm. Sandheden, Odense. Sandheden, kun sandheden er, at det er på koklokke og percussion, Jakob Andersen, min damer. Og på trommer er det Claes Hansonsen. Sidst, men absolut ikke mindst, så er det en ære at præsentere for jer på trommer, Claes Antonsen. På det personlige plan og give jer en hånd. Tusind tak for jeres måde at være på.